Hej, jeg hedder Sune Køter Køster, og jeg har lige lavet den her plade, der hedder The Rock History. Og sidste uge, der var jeg op og viste den til produceren Flemming Rasmussen, og så havde jeg en lille snak med ham. Det kan I få se her. The Rock History. Så står der simpelthen rock-historien. Det er det. Wow. Det er sådan, at det skal være, når man får en plade, ikke? Og hvor er det lækkert, mand! Hej derude. Flemming Rasmussen her. Vi sidder i Sweet Science-studiet i Helsingør, som faktisk i disse dage har 40 års jubilæum. Vi skal snakke lidt om The Rock History. Der er den, ikke? Bum. Og koncert 14. maj. Pumpehuset. Kom og se det. Det bliver fantastisk. Jeg laver lyd. Det bliver stort set hele holdet. Det er jo pinse, så I kan sove tømmermænd ud helt til om mandag. I kan købe den her derinde. 14. maj. Pumpehuset. Det er lørdag. Vi ses. Da jeg første gang hørte om den der idé med at lave sådan en rejse i rockhistorie, så tænker jeg, ja, det er en rigtig god idé. Og der er jo sket nogle ting i både i Danmark, men også specielt også i udlandet med rockmusik, så jeg tænkte, det er en spændende idé. Med hensyn til lyden, der gjorde jeg mig jo nogle overvejelser, fordi jeg ville jo godt have det lød, ligesom det gjorde dengang. Vi har sådan hele arsenalet af, hvad vi har kunne finde rundt omkring på de gamle hylder og hævet det frem og brugt det. Så det har været sjovt. Jeg har fundet nogle af mine gamle tricks frem og brugt dem igen, og det har faktisk været en af fordelene, fordi så har man faktisk fundet ud af, hvor godt det har virket, så jeg har faktisk begyndt at bruge nogle af tingene igen, og gøre det, som vi gjorde i gamle dage, for det lyder faktisk ret godt. Hvad det er for nogle tricks, det siger vi jo selvfølgelig ikke her, det er jo en fabrikshemmelighed. Så mange forskellige genrer og så mange forskellige artister har selvfølgelig gjort, at det har været sværere at mixe en almindelig plade, hvor det er det samme hold, der spiller mere eller mindre fra start til slut. Man har ikke sådan rigtig kunne få noget hjælp fra den mix, man lige har lavet, fordi det næste nummer har skulle lyde helt radikalt anderledes. Men jeg synes alligevel, at vi har prøvet at bevare sådan en rød tråd. Og det er nok fordi, at grundstammen sådan er det samme, og så er der masser af gæster indover. Det har været sjovt. Så går der junk og punk og narko ind. Der er faktisk en del yndlingsnumre. Jeg synes, Læderjakke er helt fantastisk. Det synes min kone ikke. Hun det er. Så jeg prøv at høre, det er skide godt. Så jamen, der er mange. Så skal jeg jo jeg kan jo starte fra en ende af. Jeg synes, Doom er fantastisk. Så synes jeg også Anarki som punknummer er helt vildt fedt. Ja, og jeg synes, nogle af de der syrerock-numre er ret lækre. Jeg synes faktisk også, Utopia er ret fedt. Så altså, jeg synes, det fortæller også en historie, som jeg selv har været en del af. Jeg kan da godt huske nogle af de der ting. Man var jo ikke altid lige klog, når man var ung. Det troede man var, men altså, sådan det. Men lærer, gudskelov hele livet. Fuck, det er fedt, mand. Andy og Danny og Pete og... altså... Går der bare metal i den? Ja, altså, thrash metal, det er jo noget, jeg kender ret godt, eftersom jeg har lavet 3 plader med Metallica, så der har jeg virkelig været på hjemmebane, så der har jeg bare prøvet på at få det til at lyde så godt som overhovedet muligt inden for den genre, og med sådan noget guitarlyd, som vi ved, dem der elsker thrash metal godt kan lide. Det er så fedt. Og så er vi over i Doomed. Den ligger mit hjerte nært, skal vi sige det sådan? Jamen, det er jo, så er vi jo nede i noget langsomt tempo. Det betyder, at der er langt imellem slagene for trommerne for eksempel. Det vil sige, at alle lyde kan have en vis længde. Altså, der er virkelig plads til, at man kan brede sig. Det er lidt ligesom at ligge i en meget, meget, meget stor dobbeltseng med super lækre dyner på. Så er der bare pop. Peter. Han er bare pop. Sortspladen, den lavede jeg. Og jeg lavede også Bratz-pladen og Lost Kids og sådan noget. Men Sorts-pladen, der var Peter jo med. Han var en væsentlig del af det band. Og han er jo så også med her på den her plade og kommer, så vidt jeg forstod, også til koncert. Så endnu en grund. 14. maj. Husk det nu.
For det første er det jo nogle sindssygt gode numre, men man får også en tur helt tilbage fra god gammel rock'n'roll og op gennem noget syre-rock og noget punk og ender i noget metal, så der burde være noget for enhver smag. Der kommer en del gæstemusikere, som er sådan nogle, som man rigtig godt gider se spille. Så det, jeg tror, det bliver en one-off, men det bliver eddermame sjovt. Man. Altså, jeg tror, det bliver en rigtig god aften. Jeg tror faktisk også, det kunne være meget sjovt for nogen, som er sådan lidt bange for nogle af de der genrer, at høre noget af det sådan udført på den fede måde med det gode hold. Ikke? De er så selvfølgelig også forskellige. Ja, selvfølgelig er de det. Ej, var det godt. Nej. Men altså. Skal jeg se. Ja. Lige her. Vi ses, Elvis. Fedt, mand.